det her, er det der? Ja. Nej, det der vand, det gør også alt, hvad de fylder. Så vi gør det igen, og nu er jeg forberedt på det. gik også Hvor meget tekst skal du kigge efter? Det er bare lidt. For satan, hvor er det flot. Yes. Skal jeg hente en til dem der? Okay. Og så 50 til 100. Jeg spurgte dig hjem, skulle jeg have 50 til 100 milliliter. Hvordan ruller man det her op? Alle væsker samles op i koncentrat og affaldsbeholderen. Hældes ud i vasken med rigeligt rindende vand. Mads, stop nu for Mette! Vil du lige hurtigt spørge? Hvad? Jeg er sikkerhedsbriller. Sensu, du kan hente nogen selv. Få Maldives. Filmer du? Yes. Men skal have den igen? Hold op, jeg gør nok godt, jeg ikke har... At jeg har hans på besøg. Ja, det er godt nok godt. Sensu, pas på. Du blokerer. Sensu, din søster hun blokerer. Hvor skal vi have det her, Sensu? Har du rørt rundt? Sensu røg det rundt. Ej, det lugter ikke så godt. Det her, det er hydrogenperoxid, og det lugter ikke godt. Drenge, kan I se mig det? Har du set vores fine pølse? Jamen, jeg filmer stadigvæk. Den har kørt i lang tid nu.